Hej, vi er Mads og Fred. Vi står tilbage, og nu er vi et skuespil, der handler om en eller anden fuld mand og en voldsom fuld mand og en araber, der kommer. En udlænding, der har et lille barn. En udlænding om et barn. Det er sådan en araber, der går rundt og siger... Nå, og vi begynder nu. Hvad så der araber, pin mand? Ja, vi skal høre musik. Skal jeg prøve at sparke dig lidt i skridtet? Nej, tak. Ja, hvad fanden skal jeg så, mand? Jeg har et lille barn. Jo, man, det er fucking barn, Lad mand. være! Prøv lige at se, jeg ringer til politiet, mand. Det er da dig, der står og truer mig. Jeg prøver her. Det er bare fucking ligeglad. Jeg ringer til det fucking politi, mand. Det er FBI. Hvad har du så at sige? Du må gå. Fucking har det gang i, mand. Hvis du fucking prøver at sparke mig i skridtet, fuck jeg tæver dig. Hvis du gør det igen, Nico. Du våger på at gøre det igen. Du sparker mig ikke i skridtet. Hvis du sparker mig i skridtet igen, Nico, så smager jeg røven. Hvis du rører mit skridt igen, så får du den klammer på. Hvad skal du rulle mig for? Nej, rør mig. Dit barn her, det dør, morgen. Du hænger fast i min ringbrist. Wow, hold fast i min ringbrist. Okay, der kommer flere skuespil snart.